Vi har jo fundet ud af, at der i alt i Danmark i den her forsyningssektor er, man tror det ikke, 25.000-30.000 bestyrelsesposter. Det er alt for mange, hvis vi skal drive det her professionelt. Jeg tror, der er mange gode folk imellem, men det er ikke sikkert, at alle de her 25.000-30.000 folk er super kompetente. Det er utrolig vigtigt, at forsyningsvirksomhederne er godt ledet. Og det, man har en kommunalpolitisk baggrund, eller måske bare medlem af en vælgerforening, gør jo ikke en til det dygtigste, nødvendigvis i hvert fald, bestyrelsesmedlem i en virksomhed, som forsyningssektoren jo er. Så der skal man kigge til de governance-regler, man har for børsnoterede selskaber, men så sandelig også den måde, staten selv driver sine virksomheder på. Det er helt nødvendigt. Så tror jeg heller ikke, man skal være så nervøs for det her. Altså, man har jo set det tidligere. TDC var i gamle dage en styrelse i staten. Der er ikke nogen, der overvejer at proppe det tilbage og gøre det til en del af Erhvervsministeriet. Både Pension Danmark, men sådan set også alle andre i branchen, leder efter den her type af infrastrukturprojekter, som er meget langsigtede og som passer godt til selskabernes forpligtelser. Indtil videre har man valgt at investere meget i udlandet, fordi det er der har været en mulighed for at finde den her type af projekter. Men det er klart, at hvis muligheden i Danmark blev forbedret, og man fik skabt de rigtige rammebetingelser, jamen så vil vi da med meget stor interesse se på muligheden for at investere i selv samme projekter i Danmark, som vi allerede har investeret i udlandet. Den grønne omstilling har også været med til, at vi har fået en masse cleantech virksomheder i Danmark. Rigtig mange af dem er små. Vi skal blive bedre til at lave iværksættervirksomheder til vækstvirksomheder. Så det drejer sig både om, at de skal have vilje til vækst, men for alvor kan vækste, skal man også ud på eksportmarkedet. Og som en lille cleantech virksomhed er det svært at komme derud alene. Jeg tror bestemt, at Dong Energy er et godt eksempel på, hvad det er for et potentiale, man kan frisætte her på forsyningsområdet. Det bedste eksempel, kan man sige, i dag, det er, at vi i dag er globalt førende inden for havmølleteknologi. Det at opføre og drive havmøller er et meget stort markedsområde for os og rummer en betydelig mulighed for Danmark. Og med den virksomhed trækker vi virkelig mange danske arbejdspladser med os ud på eksportmarkederne.